og velkommen til den her video. I dag har jeg mine to veninder med. Vi har fru ukendt navn og Nora. I dag skal vi prøve at taste noget slik. Jeg har fødselsdag i går, så jeg har en masse, vi skal prøve. Starter med den første te. 3, 2, 1, go. Vi har de her til at starte med. Og en til dig. Okay, nu skal vi prøve. Okay, lad os se ud af det. 3, 2, ja. Vi har mange lige på ukendt navn. 3, 2, 1. Er der dem en til, der kan lide dem? Fru ukendt navn kan godt lide det. De smager sådan af citron med salt mælkesmag. Smager af et eller andet, sådan, jeg godt kan lide, men på en... Jeg kan ikke lide det der. Det er en blanding-agtigt. Ja. Så lad os hoppe videre til næste ting. 3, 2, 1. Det gør jeg nok. Nu har vi den her. Det er den her pakke, bare lige for at sige det. Lad os lige prøve at åbne. Det er sådan nogle saltstæng her. Jeg elsker saltstænger. Se. Okay. Lad os prøve dem. 3, 2, 1. Det ligner det der, man har til fest eller nytårsaften. De er gode. Hvor mange stjerner skal de have? Altså, jeg gav den anden 6 ud af 10. Ja. 3 ud af 10 med den der. Ja, den anden skal have 1 ud af 10. 8 ud af 10. Ja, De her skal have 8 ud af 10. Den er god. Ja. Så hopper vi videre til næste ting. Så har vi denne her, det er sådan nogle række. Jeg har smagt grej før, så det er lidt underligt. Har du smagt række før? Ja, jeg har stoppet med at spise det. 3, 2, 1. Og de er stærke. Synes du, de er stærke? Ja. Jeg er ikke så god til stærke ting. Jeg tror ikke, jeg kan lide grej. Jeg elsker stærke ting. Det vil jeg ikke anbefale. Det vil hun nok gerne. 5 ud af 10. Det vil jeg gerne. Ja, Hvis to du ud jeg af vil 10. godt lide Hvis stærke. du godt kan men lide ikke- chips og rejer. Nej, okay, de smager ikke så meget rejer, men kan du lide chips og kan du lide stærke ting, så er det godt. Altså, hvor mange stjerner giver du? Jeg tror så jeg giver en 6 ud af 10. Okay. Bare Lad os lige, hoppe videre. I skal subscribe til hende her. Lad os hoppe videre til næste ting. Nu har vi sådan noget tang. Det lugter forfærdeligt. 3, 2, 1. Smager ikke noget som helst. Føj. Smager fisk. Det smager. Det lugter af fisk. Lad os hoppe videre til næste ting. Nu har vi så sådan nogle wasabi-ærter. Det skal de to smage, for jeg kan ikke klare stærke ting. De Jeg elsker tror det. ikke, jeg kan klare det, men jeg vil. Jeg hader ærter, men jeg kan godt lide Smager ikke. Jeg tror ikke, det smager. 3. 2, 1, go. Det skal bare lige siges, før den der tang kan ikke anbefale den. Og de der to kan ikke lide de her. Kan ikke anbefale dem. Lad os hoppe videre til næste ting. De var så lidt sarte om at finde noget vand. Okay, de var lidt dårlige, fordi jeg ikke kan lide ærter, så det kan jeg godt forstå. Men ellers, jeg elsker stærke ting. Okay, nu har vi så de her meget gode chips, synes jeg. Jeg har smagt dem. Hvad smager de af? De er så gode. Smager krydderi. Det ligner nogle barbecue. Teriyaki. Det ligner barbecue. Jeg elsker dem. Jeg kan godt lide sådan nogle chips, der skal smage som mælk. Og smag. Okay. Skål. 3, 2, 1. Det ligner kartoffelchips. Det er det nok også, Marie. Ja. Ej, de smager godt. Det er det bedste, vi har haft indtil videre. Chokoladefinger, det er sgu. Hvad synes I? Fine. Hov, dem der 1 ud af 10, alt for Kan stærke. igen. Ja. En ud af 10, det smagte af ærter. Dem her 9 ud af 10. Ja, anbefaler. 9 ud af 10. Den anbefaler jeg. Næste ting. Nu er vi så nået til næste ting. Det er også igen på færden. Jeg er måske lidt sart. Men det er sådan, vi har en mand til hver. Og så en lille den her video af røde kvarton til hver. Kan du ikke lide mandler? Nej. Det kan godt lide, men jeg har spist en hel masse Fint, går. jeg tager det. Okay, lad os.
Yes. Maggie prøver Nej. så. Og jeg kan ikke lide det. Jeg elsker mandler. Mere chips. Den har meget godt. Kan det anbefales? Rød. Lidt under. Den kan måske anbefales. 4 ud af 10. Okay. Lad os hoppe videre til næste og sidste ting. Dum, dum, dum. Navn. Næst sidste ting. Det er det så is til lige at køle af nu. De er ikke asiatiske. Heller nok ikke heller en Det er 17 grader. eller snak 44. Vi er i februar måned, så det er jo klart, Er at vi vi det? ikke har brug for den. Vi er april. Ja, i februar. Ikke februar, okay. Ikke februar. Tænk på min egen fødselsdagsmåned. Ja, vi skal da have en is i februar. Vi hopper lige videre, når vi er nået lidt længere. Nu er vi stort set færdige med vores is. Fru Ukendt Navn er færdig, og Magnora er næsten færdig. Så ses, når vi er færdige. Nu er vi så nået til den sidste ting. Og dum. Det er de originale slikkevind. Du kom så til at sige, at det andet var det sidste. Ja, det har jeg lige rettet. Nå, men lad os smage. Okay, jeg aner ikke, hvordan åbner vi det der? Du må gøre det her. Ikke så godt. De er mega svære. Det kan jeg så godt for dig. Okay, hvordan har du åbnet dem? Det kan bare være min. Jeg køber dem altid over. Det kan bare være min, var det lidt let. Hvordan gør du? Jeg hiver bare i den. Skal jeg ikke? Så vi lige slukker pause. Så vi Nej. Okay, pausen lige. Okay. Så det åbner. Så er bare de klassiske slikkevind. Og gode. Rød slikkepind. Gul. Grøn. Matcha krølle. Det er rød. Rød, gul, Gul, grøn, rød. Nej. Tag lige en rød frem. Rød, gul, grøn. Stop. Stop nu. Rød, gul, grøn. Stop. Nej. Klassiske spil. Og det var alt for denne video. Håber I kunne lide mine venner. Husk lige at subscribe og skriv noget i kommentaren. Et eller andet. Okay, Hvordan ser man kommentaren? skriv dernede i kommentaren. Jeg kan ikke finde ud af Og vi tror, man kan lide det. Ha, ha, ha.